Godmorgen YouTube. Velkommen til. Jeg er kommet hen på skolen, og jeg fandt ud af, at jeg først skulle til timer om 2 timer. Så jeg skal have fundet ud af at lave et eller andet midlertidigt. Godmorgen. Godmorgen allesammen. Har du sovet godt? Ja, hvad med dig? Det var og godt. Jeg? Jeg har sovet rigtig godt. Jeg kom hjem fra skole. Det er Jeppe også. Vi sidder nede i skuret. Ja. Det var det. Og skal du ikke til at sige, at vi skal lave alt muligt? Vi skal til at lave alt muligt. Vi ses, Jeppe. Vi ses. Store ting kommer snart. Vi er møde, Jeppe. Vi er møgnes ved. Møgn. Så jeg er kommet ovenpå igen, efter jeg lige var hurtig sammen med Jeppe. Jeg snakkede til kameraet. Det er problemet, når man har et kamera på sig hele tiden, når man snakker til det. Så tror jeg ens forældre, man snakker til dem. Jeg er kommet op på værelset igen, efter skole og efter mit lille møde med Jeppe. Der kommer til at ske nogle spændende ting, synes jeg selv, i mit liv her for nærmest fremtid. Så det glæder mig rigtig meget til, at jeg kan dele med jer. Jepst. Få en fucking bums her. Jeg er lige på vej ud af Holsted, som I kan se nu. Jakob han henter mig lige derhen, hvor de der skilte er. Ja, så smutter vi lige en tur til Gleibjerg hurtigt, lige for at se, hvordan drengene har det. Lige for at sige hej, hvordan går det? Og så videre. Jeg skulle gerne komme lige om lidt. Han er lige ved henne hos sin kæreste i vejen. Så jeg håber ikke, jeg kommer til at vente i alt for længe. Mange ting, når man prøver at filme en timelapse, det gik ikke så skide godt. Du ved bare, jeg kommer, så tager du dit tøj af. Det er fordi, jeg gerne vil være fotomodel. Nå. Ses, Niklas. Ses, Frederik. Så er det bare 15. Mm-hmm. Badekåbe, Niklas. Hva? Badekåbe, Niklas. Helt sikkert. Der er Niklas Schumann. Hej, Kulle. Fuck, du har ikke det der. Vi er lige indstationeret os nede i skuret. For lige at hygge lidt. Swap! Skål. Kom tilbage! Kom tilbage! Vi ses derude. Kan hygge jer. Vi ses i morgen. Hej hej. Hej hej. Aha. Okay. Vi skal lige holde sådan. Så er jeg kommet ovenpå igen, og jeg vil redigere vloggen til i morgen. Jeg håber, I har nyt at se med. Like videoen, hvis I har det, kan man sige. Og så ses vi igen i morgen. Kan I hygge jer, til vi ses. Moin.